Christian for Herlufsholm, U15-pigerne. Vi har lige haft straffekonkurrence her for trænere. Ja. Og den ender du med at vinde? Ja, det er sgu meget sejt gjort. Det er sgu meget dejligt. Så jeg tror, pigerne bliver glade for de her chips, når jeg kommer ned til dem. Ja, du har vundet en hel kasse chips med, jeg ved ikke, hvor mange der er 15-16 stykker i, og så har I vundet et gratis tilmeldingsgebyr til et hold næste år. Ja. Kan det bruges? Ja, det kan i hvert fald bruges. Det er fantastisk, og et fantastisk stævne. Så der vil vi helt sikkert deltage til næste år. Det lyder godt. Og hvad er den gode ved kampene for pigerne indtil videre? De bliver 3'er og skal spille placeringskamp om 5. og 6. pladsen. Så skal vi ikke sige, at vi vinder den? Det skal vi. Og synes jeg lige, vi skal rose målmanden her til sidst. Skal vi ikke gøre det? Det skal vi i hvert fald. Han har virkelig klaret det godt. Så han har blå mærker over hele kroppen. Han har også stået for de andre en anden række i dag også. Så han er træt nu. Han er træt. Så tillykke med det, og jeg håber, I kan bruge præmien. Jo tak, det kan vi i hvert fald. Tak for det.